Jeg har læst novellen Skibsdrengens Fortælling, der er skrevet af Karen Blixen i 1942 og udgivet i novellesamlingen Vintereventyr. Det er en magisk realisme, og det vil vi blandt andet komme ind på senere. Novellen slås an med en præsentation af den 16-årige Simon. Han er skibsdreng på skibet Charlotte, der er på vej fra Frankrig til Grækenland. Novellen præsenteres yderligere, da Simon redder en falk fra at sidde fast i skibets stormmast. Den hakker ham så i fingeren, så han slår den i hovedet. Novellen uddybes yderligere, da Simon kommer ombord på et nyt sejlskib, der hedder Hebe, og det sejler til Norge. Og her i Norge, der møder Simon så pigen, der hedder Nora, og en flok russere, heriblandt Ivan. Ivan bliver meget fuld og føler straks et ejerskab over Simon, og det her det er så novellens point of no return, når Simon slår Ivan ihjel, da han ikke vil lade ham være i fred. Dernæst så følger der vores konfliktoptrætning, hvor Simon forsøger at gemme sig fra Ivans russiske kammerater. Først løber han ind i Nora på den bakketop, hvor de også mødtes for første gang, og Nora kysser sig Simon. Herefter lover hun om evigt troskab. Simon søger så skjul i et hus med en flok andre russere, men det frygter Simon lidt, at Ivans kammerater vil komme efter ham. Så kommer der en gammel dame, der hedder Sunniva, der kommer ham til undsætning og gemmer ham i sit hus. Novellens klimaks er, da Sunniva skærer sig i fingeren for at fjerne opmærksomheden fra Simons blodige tøj, da Ivans kammerater kommer og leder efter ham. Efterfølgende fortæller Sunniva, at hun var falken på stormmasten, som han reddede ud af tørilgarnet. Til slut lover Sunniva at hjælpe Simon tilbage til havnen, uden at russerne opdager ham. Så Sunniva giver ham en ren trøje og slår ham i hovedet, således at de er kvit. Novellen strækker sig over cirka 2 år, fra han først og fremmest er ombord på Charlotte, til 2 år efter, hvor han er ombord på Hebe. Handlingen foregår hovedsageligt på skibene til havs, men der foregår også en handling på landjorden i Norge. Miljøet på havet er hårdt og kræver meget af Simon. Skibsledere er præget af storm og uvejr, og drillerier af den øvrige skibsbesætning. På landjorden i Norge får Simon derimod et mere venskabeligt forhold til russerne, og her oplever han for første gang gavmildhed. Opfattelsen af miljøerne er præget af vejret. Ombord på Charlotte er der uvejr og storm, mens der ombord på Hebe er forårsvejr med skarp sol. Hovedpersonen i novellen det er Simon, der i begyndelsen er beskrevet som en 14-årig spinkel og ensom dreng. Han har svært ved at stole på folk grundet hans omskiftelige tilværelse på skibet. Det her ser vi blandt andet i citatet. Hans egne erfaringer havde lært Simon, at enhver må klare sig selv i den her verden, og at det kun er børn og fæhoveder, der stoler på, at andre skal hjælpe dem. Det er så på side 149, linje 9-11. Han gennemgår en udvikling i novellen, hvor han efter mødet med Nora og drabet på Ivan bliver voksen. Det ser vi i citatet. Han følte det selv, som om han i denne stund blev voksen som de andre, der findes på side 156, linje 1 fra bunden. Dernæst har vi Nora, der er 14 år, da hun først møder Simon. Hun er datter af en præst og bor i Norge. Hun er vigtig for fortællingen, da hun ligesom medvirker til, at Simon udvikler sig og bliver voksen. Så har vi Sunniva, der er novellens mytiske figur, der både fremstår som en falk og et menneske. Hun er en gammel kone, der føler et vist fællesskab med Simon, i det de nu har reddet hinandens liv. Til slut har vi Ivan, der er en stor fed russer, der drikker en del. Han bliver meget kærlig og føler ejerskab over ting, når han bliver fuld. Ivan er ligesom Nora en vigtig karakter for novellen, i det han ligeledes medvirker til Simons udvikling. Sprogmæssigt er novellens sætningskonstruktur påvirket af både korte og lange sætninger, og det her giver læseren en lidt gyngende fornemmelse, som om man selv var på båden, når novellen læses. Sproget er lidt forståeligt, men der benyttes også en del skibsfagord, heriblandt barken, der betyder sejlskib, skonnerten, der betyder sejlskib med flere master, og landlov, der betyder tilladelse til at forlade skibet, når der lægges for anker. Med hensyn til billedsprog, der har vi 3 eksempler, og det første det er en mælkehvid tåge på side 160, linje 12 fra bunden, der ligesom beskriver en kompakt tåge, der er. Dernæst har vi hjertet i halsen på side 150, og det er så, hvor Simon ser falken første gang, og han er nervøs og bange for at falde ned. Sidst har vi himlen var ganske svagt rosenrød, og det er ligesom når han tænker på Nora fra båden, hvor han kommer for sent til deres aftale. Et af novellens stærkeste symboler det er kvindelighed, og man kan sige at både Nora, månen, Sunniva og skibet Hebe er symboler på det her. Hebe er gudinden for skønhed og ungdom, og det er Hebe, der transporterer Simon fra havet til Nora. Novellen behandler temaer som f.eks. ungdom, skæbne, frihed, liv og død, og det at finde sig selv. Tematikken kommer til udtryk i hans barnlige betalelse af Nora og omvendt. Temaet kommer også til udtryk gennem den frygt, som Simon overvinder gennem novellen. Temaets skæbne kommer til udtryk i den måde, hvorpå Simons liv ændrer sig ved tilfældigheder. Altså det vil sige falken,
mødet med Nora, Ivan, Sunniva, og de er alle sammen eksempler på dette. Til slut har vi Novellens budskab, der fortæller os om vigtigheden af tilfældigheder, fordi de på så mange måder er med til at definere, hvem vi ender med at blive som person. Ah.